Hej, jeg er Rebecca fra Skubox, og jeg fortæller dig om denne toilettaske fra Brunotti. Her er vi fat i en super smart model, lavet af den her flotte camouflagefarve. Den er lavet i solid nylon, så den er altså god og robust. Toilettasken her har en bred bund, det vil sige, at den kan stå selv på badeværelsesbordet og egentlig fungerer lidt som en ekstra hylde. Der er lynlås lomme her foran, og for at komme ind i den, åbner man den med lynlås i toppen. Indeni kan vi se et stort rum, hvor vi på den ene side har to små rum, på den anden side en lynlåsrum. Er man kampist eller lige så god med den i hånden, så er der jo et håndtag her, så den er lige til at tage med. Har du lyst til at vide mere om toilettasken, så spørg mig eller kig forbi.